glad for. Jeg har brugt det her i 15 år, og det kommer jeg til at bruge resten af mit liv. Det er virkelig en morsom ting at lave. Hvis man gerne vil give folk indtryk af hurtigt, at det man laver ikke bare er almindeligt klassisk røvsygt trylleri, men at der sker et eller andet i det, som er anderledes, så det er en virkelig god måde at vise folk på, hov, det her bliver noget andet, end det vi er vant til at se. Godt.